Overlæge dr. Mid Lars Remvig, speciallæge i reumatologi ved Rigshospitalet, vil i det efterfølgende fortælle om hypermobilitet og Ehlers-Danlos syndrom. Hypermobilitet er ikke en sygdom i sig selv, det er en tilstand. Der er mange mennesker, der er hypermobile. Der er faktisk nogen, der ikke er klar over, at de er hypermobile. Men der er andre, der bliver klar over det, fordi det skaber problemer for dem. Specielt smerteproblemer i det, vi kalder bevægeapparatet, altså i serien omkring led, muskler, sener. Vi ved ikke, hvor mange blandt hypermobile, der får disse gener. Der synes at være en rimelig dokumentation for, at hypermobilitet skaber disse bevægeapparatsrelaterede gener og gør, at folk fungerer dårligere i dagligdagen, kan have svære ved at passe, specielt fysisk hårdt arbejde, kan få søvnproblemer. Flere undersøgelser, der understøtter, at hypermobilitet er med til at fremme udviklingen af slidgigt i de belastede led. Daglene, du er jo blevet henvist nu til os, fordi vi skal følge dig for din Ehlers-Danlos syndrom. Og så vil jeg godt ligesom vide lidt om hele din sygehistorie. Så prøv at fortælle mig lidt om, hvornår man blev opmærksom på, at der var nogle problemer. Det gjorde man nok allerede dengang, jeg blev født. Jeg er født for tidligt, og jeg er født med hofteskred. Så allerede fra jeg var helt lille af, så har man været opmærksom på, at der var noget galt, men man har faktisk ikke rigtig vidst, hvad det var, der var galt. Så jeg er gået til halvårlig kontrol over på Roskilde Hospital, og ender med at få diagnosen som fireårig. Jeg fik meget store buler, hvis jeg slog mig, og ellers så fik jeg meget store sår. Min hud sprang simpelthen op. Var det kun buler, blå mærker og ar? Eller havde du også noget med overbevægelighed og hypermobilitet? Ikke hvad jeg kan huske som lille, men jeg kan huske, at vi skulle passe på, at jeg ikke måtte dyrke sportsgren, hvor jeg kunne komme til skade. Har du nogensinde haft det, man kalder ledskred, altså hvor dit skulderled eller en knæskal eller fingerled er gået ud af led eller delvist ud af led? Ja, blandt andet hvis jeg dyrkede almindelig idræt i skolen, så kunne min skulder godt sætte sig fast, hvis man spillede badminton, og det var ret upraktisk, så jeg skulle hele tiden passe på med, hvad jeg foretog. Har du haft problemer med anklerne, sådan med at forstue anklerne ofte? Det har jeg nok haft, men så hvis jeg har gået meget, så har jeg haft ondt, men så har jeg da været med at gå meget, fordi at det var så en ting, jeg ikke kunne. Har du fået problemer med fødderne så hen ad vejen, når du siger, at du får ondt? Altså, jamen så binder jeg dem ind i noget elastikbind, hvis jeg ved, at jeg skal gå meget, eller hvis jeg har ondt. Og så har jeg det på i et par dage, og så går det ligesom sig selv igen. Har du fået konstateret noget platfodhed? Det har jeg også, ja. Udover det med skulderen, så nævnte jeg også knæskal. Det er et andet område, man kan få problemer med. Er den nogensinde gået delvist eller helt af led? Det er begge mine knæ går til tider af led. Jeg mangler brusk i begge mine knæ, og min knæskal den sporer simpelthen forkert i knæene. Så de går tit ud af led. En øget tendens til blå mærker. Er det noget, der kan genkendes? Ja, jeg får tit store blå mærker, uden jeg kan forklare, hvorfor jeg har dem. Har du nogle problemer med tænderne, med emaljedannelse? Ja, det har jeg også. Jeg har misfarvede tænder. Der er nogle Ehlers-Danlos patienter, der har problemer med mave- og tarmpassage. Er det nogle gener, du kan genkende? Nej, det kan jeg ikke. Har du nogen form for brokdannelse, navlebrok eller lyskebrok? Nej. Noget med åreknuder? Nej. Har du fremfald af tarmslimhinde eller livmoder? Nej, heller ikke. Ehlers-Danlos syndrom hører jo ind under de arvelige bindevævssygdomme, så jeg vil spørge dig, er der nogen i din familie, der har Ehlers-Danlos syndrom eller
hypermobilitet? Nej, det er der ikke. Vi er gået tilbage på både min far og min mors side, og der er ikke nogen familiemedlemmer der, som har noget. De hyppigste fund og symptomer ved den klassiske type af Ehlers-Danlos-syndrom er overbevægelige led, breddeøget, tynde og rynkede ar, overstrækbar, blød og dejagtig hud, øget tendens til blå mærker, platfodighed, brokdannelser, forstuvninger og ledskred. Til undersøgelse af ledbevægeligheden bruger man Batons testsystem. Det første test er overstrækbarhed i lillefingerens grundled, og Lene lægger underarm og hånd ind på et bord, og ved hjælp af sin frie hånd trækker hun lillefingeren tilbage, og testen er positiv, når hun kan overstrække mere end 90 grader i grundledet. Den anden test er en overstrækbarhed af tommelen eller første fingers rodled, og jeg beder Lene om at strække armen frem mod mig, og viser så, om hun med hjælp af sin anden hånd kan trække første finger op til undersiden af underarmen. Kan hun det, er testen positiv. Den tredje test er overstrækbarhed af albueleddet, og jeg beder Lene om at løfte armen ud til siden med håndfladen opad og understøtter overarmen og beder hende slappe af og vurderer overstrækbarheden i albueleddet, og testen er positiv, hvis hun kan overstrække mere end 10 grader. Her kan Lene knap opfylde testen. Den fjerde af Batons test er overstrækning af knæledene, hvor jeg vurderer Lene fra siden og ser i hvor høj grad hun kan overstrække knæledet, og det vurderer jeg ved at se på lårbensretningen og vinklingen med underbenet. Og her ser man, at det overstrækkes mere end 10 grader, og derigennem er der en positiv test. Disse fire test er dobbeltsidige, og den femte test er så foroverbøjning, hvor jeg vil bede Lene med strakte knæ bøje sig forover og sætte håndfladerne i gulvet. Og kan man det ubesværet, er testen positiv. Ehlers-Danlos-syndrom er en arvelig bindevævssygdom, som skyldes mangel på kollagene fibre, det vil sige bindevævsfibre, som der er mange forskellige typer af. Vi inddeler de forskellige typer af Ehlers-Danlos-syndrom afhængig af, hvilken kollagenfiber der mangler. De hyppigste er Ehlers-Danlos-syndrom af hypermobil type, Ehlers-Danlos-syndrom af klassisk type og Ehlers-Danlos-syndrom af vaskulær type. Den klassiske type er karakteriseret ved generel ledhypermobilitet og udtalte hudforandringer i form af blød, dejagtig hud, meget overstrækbar hud og store skæmmende ardannelser med brede ar, hvor arret er karakteriseret ved tynd, rynket arvæv. De ses oftest på udsatte steder, det vil sige på knæ, albue, hage, pande. Den hypermobile type har ikke disse karakteristiske ar, men kan godt have lettere hudforandringer i form af strækmærker, let øget strækbarhed, blå mærker. Den vaskulære type er karakteriseret af hypermobilitet især omkring de små led og i mindre grad de store led, men væsentligst er overstrækbarheden i karsystemet, således at man kan se udtalt udvidelse af blodkar, og det kan medføre, at det sker omkring hjerteklapperne, således at klapperne ikke fungerer godt. Man kan få det, der hedder aneurismedannelse, en sækformet udposning på blodkar, som pludselig kan briste og
i værste fald medføre alvorlig hjerneskade, eventuelt pludselig død. Diagnosen af hypermobilitetssyndrom hviler i dag på et kriteriesæt, der er foreslået for cirka 10 år siden, hvor man har opstillet nogle hovedkriterier og nogle bikriterier. Hovedkriterierne er blandt andet, at der foreligger generaliseret ledhypermobilitet, og at der foreligger kroniske ledsmerter, det vil sige smerter i mere end 4 led gennem mere end 3 måneder. Dertil nogle bikriterier, som er en lang række af symptomer og fund. Jeg vil nu demonstrere de hudtest, man anvender i forbindelse med diagnostisering af Ehlers-Danlos syndrom. Den ene er en såkaldt vurdering af hudkonsistensen, hvor man føler og får et meget subjektivt indtryk af konsistensen, som man vurderer, om den kan kaldes blød, fløjelsagtig eller dejagtig. Og det er mit klare indtryk, at Lenes hud har denne bløde, dejagtige konsistens. Næste test er en test af hudstrækbarheden, hvor man anbefaler, at det gøres på undersiden af underarmen, på en lidt afslappet arm, og jeg bruger den venstre arm, som ikke er Lenes dominante arm, tager fat som et pincetgreb i huden og trækker den op, og en positiv test. Den sidste test er vurdering af arforekomst, hvor man på Lene dels kan se nogle brede, lidt såkaldte atrofiske, tynde ar i panden, og meget udtalt er det hos Lene på knæene. Og selvom man kan se følger efter suturering af det ene ar, så er alle de ar, som findes på det venstre knæ, 7 i alt, brede, tynde i karakteren, såkaldte atrofiske ar. Et andet klinisk træk, som Lene frembyder, og et træk, som også indgår i kriteriesættet for Ehlers-Danlos syndrom, er de lidt tunge hængende øjenlåg og den typiske hudfold, der ses i indre øjenkrog.